Prøv at give bolden til Amanda, Oliver. Hvad siger du? Kan du kaste den til Oliver? Jeg forsøgte lige også. Jamen, Oliver må også gerne lege med bolden. Du skal ikke tage den for Oliver. Oliver, han kaster bolden. Ses. Nu er det Amandas tur. Skal du knappes igen? Ja. Hej. Hov, prøv lige at se, hvor Emma hun hopper. Amanda? Amanda?